Temaet, det er vores guides, vores hjælpere, hvordan vi kan bruge dem, og hvordan vi ligesom kan lave det her samarbejde med dem. Den første del er, da I valgte at gå i inkarnation her på jorden. Det er jo et valg, I lavede på et tidspunkt. Da den åndelige verden lovede jer til gengæld, de vil altid være parat til at hjælpe jer, til at støtte jer, til at guide jer. De vil altid være parat til det. Den eneste del, I skulle gøre i det, det var, I skulle åbne døren. I skulle ligesom lade dem komme ind til jer. Det er den eneste aftale, som det er. I behøver ikke engang tro på dem. I behøver at forholde jer til, jamen der er en verden. Det kan godt ske, I ikke kan se den. Det kan godt ske, I ikke kan høre den. Men der er en verden, som kan og vil hjælpe jer, hvis I vil.